Spændingen ved spillet. Det er det, BetSafe handler om. Er du klar? Lige nu kan du få dit første indskud fordoblet, så du får dobbelt så meget live-bet-spænding på Rungsteds kampe. BetSafe. In it to win it. Nikolaj, tillykke med din nye kontrakt. Tak. Hvad kan du sige om det? Jamen, jeg er selvfølgelig glad for, at vi har fået det på plads her i de næste to år. Jeg er rigtig glad for at være i Rungsted. Jeg synes, at vi er på vej mod en spændende rejse. Så jeg glæder mig til at være med de næste to år. Og du skal have en guldhjelm på i løbet af de to år, eller hvad? Det er vel planen, ikke? Det er helt klart det definitivt mål, at vi skal vinde mesterskabet inden for de næste to år. Hvad er der ellers at sige om kontrakten? Jeg ved, at du har overvejet lidt nogle andre muligheder nede sydpå. Altså, mit liv ligger ikke til, at jeg skal andre steder end være i Rungsted lige nu. Så jeg var bare glad for, at vi kunne blive enige om at forlænge den her to år her, ikke? Så og det var helt klart, at det føltes bedst nødvendigt for mig, at jeg skulle være her næste to år. Og derefter så er Tyskland, eller hvad? Ja, nu må vi se. Nu skal jeg lige blive med, hvad der sker her på Rungsted, så må vi se, hvad der sker. Det er godt, Nico. Tak skal du have. Tak for det.